Velkommen til Christina Hesselholdt, og vi skal snakke om, ja, lad os give hende en hånd. Og vi skal snakke om Christinas bog, Selskabet gør op, som er tredje og foreløbig sidste del af en fortællekreds, hedder det, som begyndte med de to andre her i 2008 og 2010. Så det er altså tredje og foreløbig sidste bind af det her. Og jeg skal nævne, helt skamløst nævne, at den her trilogi lige er blevet købt til oversættelse på et meget fint amerikansk forlag. Så alle tre bøger vil nu om et kort stykke tid udkomme på amerikansk. Og det bliver spændende. Tak. Og tillykke med det, Jørgen. Mange tak. Men jeg tænkte på, at vi måske kunne tage udgangspunkt i det, som udtrykkeligt står her til sidst, nemlig at det er en fortællekreds, du har skrevet. Det er ikke en novellesamling, det er ikke romaner, det er en fortællekreds. Og hvad ligger der i den model, og hvorfor har du valgt at bruge den? Ja, mine tre bøger, Camilla and the Horse, Camilla og resten af selskabet, og så Selskabet gør op. I de tre bøger, der møder man en gruppe mennesker. De bor alle sammen på Østerbro. De kender hinanden. De er kærester, de er venner. Og i en række monologer, hvor de har sådan hver sit emne, der forholder de sig også til hinanden. Og fortællingerne fortsætter. De griber ind i hinanden. Jeg havde lyst til at skrive sådan en type bog i stedet for en roman, fordi man dermed er meget frit stillet over for tiden. Altså man skal ikke tænke på, at man skal bevæge sig, fra B til C nødvendigvis. Man kan skære der, hvor man vil, og så kan man gå ind igen i en ny fortælling. Der, hvor stoffet er, og hvor det passer ind. Du gør også mange afstikker undervejs i teksten, faktisk, hvor personerne pludselig afbryder hinanden og siger, jeg skal lige tale om det her, og så vender vi tilbage. Nå, hvor var vi? Nu går vi videre. Sådan fungerer det faktisk også. Men jeg tænkte på at bede dig om at læse op fra et afsnit, der hedder T-selskabet, hvor hele selskabet kommer til ord på skift. Det stykke, som hedder T-selskab, det er sådan i miniformat, hvordan hele bogen fungerer formelt. Her der er alle personerne, 6-7 personer, samlet, og de har ganske korte replikker hver, hvor de altså i bøgerne ellers har nogle temmelig lange monologer. Jeg læser et par sider, og teksten hedder Et T-selskab omkring Charles som et fyrtårn i sengen. Vil I høre en kort anekdote om den lille hund og en krage, spurgte Edvard. Ved indgangen til fældeparken sad i går morges en krage og pirkede i en plastikbakke, der havde været hakket kød i. Den lille hund for hen imod kragen og gjorde den væk. Den undersøgte emballagen. Den var øjensynligt tom. Den løftede benet og tissede på den og løb videre. Kragen hoppede tilbage og tog emballagen i næbet og rystede den for tis og gav sig så til at pirke videre i den. Den tisser på alt det, den ikke selv vil have, også brød, for at forhindre andre i at få det. Den brændte jords politik. Næh, den overrisledes. Jeg har været ude og parre mig igen, sagde Alvilda, og denne gang tror jeg på det, at vækst er påbegyndt i uterus. Må jeg bede om en ekstra stol, så jeg kan smække benene op? Hohoj og en hel søbogård. Jeg havde overvejet Christian, men tanken om, at han genkendte sin søn og kom på banen. Bedre at vælge nogen uden for mit revir. Fremmede løver i den anden ende af byen, tænkte jeg og tog 4 forskellige træk, stræk og bøj. Jeg vil have 3 med tiden. 2 sønner og en datter, der kommer trip, trap, træsko, bliver arbejdet hurtigt over. Deres første ord bliver toilet. De går i en streng, skrab skole nordpå, og jeg cykler dem derud i ladcyklen i alt slags vejr, hele vejen ud af Østerbrogade, langs banen af Hellerup Allé. Omme fra ladet vinkes der, og passagererne i toget vinker tilbage. Mor spurter og overhaler toget. En kondition som et postbus har jeg i forvejen. De lærer kinesisk i skolen, og jeg er en kinesisk mor. Jeg har ikke længere tid til at arbejde, puste, men der er ingen far, så det bliver jeg nødt til. Måske skulle jeg spænde de 4 mulige fædre for den kinesiske vogn, heller 4 mulige end 1 umulig i dragens år. Så kan vi bruge resten af vores samliv på at gætte,
4 mulige for hver lille kineser. Mine 12 mænd, 3 børn og jeg sidder sammen og gætter. Dig, siger Chang og kryber op på skødet af indianeren fra nordvest, sagde Alvilda. Ja, der er snakken, der cirkulerer her. Men hele vejen undervejs til fortællekredsen, altså det er så hver figur, der overvejende har ordet, så at sige. Og så roterer vi rundt som på en stor karusel mellem alle de her figurer. Ja. Men jeg kunne tænke mig at spørge om en lidt anden ting. Det her foregår jo hjemme hos Camilla og Charles, der bor sammen. Ja. Mens Charles ligger i sengen og har forfærdeligt ondt i ryggen. Men der er også noget, Camilla har et meget mærkeligt, et meget besynderligt forhold til hjem i det hele taget. Og det tænkte jeg, at vi også kunne snakke om. Ja, altså det første lange stykke i bogen her handler om hendes barndomshjem i Jægersborg. Det er et forsøg på at skrive et portræt af hendes psykiatermor. Et portræt, der så samtidig er omgivet af en række miniportrætter af nogle af de her morens patienter, der kom i hjemmet. Ja. Men jeg tænker på det der med, at hjemmet på den ene side har en kolossal stor og vigtig betydning for Camilla. Især det der barndomshjem. Ja. Men på den anden side føler hun sig også næsten klaustrofobisk tilpas, når hun sidder og kigger ind i andres hjem. Ja. Eller hun beskriver sig selv side 44. Du kan måske lige læse den passage op. Når jeg i min tanke kigger ind i det hus i Jægersborg, har jeg en fornemmelse af at ødelægge, som om jeg bruger en skruetrækker mod tilværelsens indmad, mod glasvæggen omkring disse hemmeligheder. Ikke at hemmelighederne er omstyrtende nu, men det var de dengang, både for min mor og mig. Vel, jeg er orm i mit eget æble. Det betyder jo, at hun har en fornemmelse af at ødelægge, mens hun fortæller. Ja. Fordi hun afslører nogle familiehemmeligheder. Ja. Altså det at blotlægge. Hun blotlægger fortiden. Ja. Og der kommer den her fornemmelse af at være en slags orm. Ja. Der, altså selvfortærende på en måde, ikke? Ja. Af sit eget liv. Ja. Men der ligger også hos hende en form for sorg over tabet af det ultimate, altså det mytiske barndomshjem. Og så bagefter den her serie af hjem, hun senere får, og moderen senere får. Ja. Hvorfor tror du, Camilla er så optaget af det med hjemmet? Jeg tror ganske enkelt, altså hjemmet som omslutter alting, ikke? Og, som æblet. Og som omslutter en lang, lang række erindringer, hvor nogle er behagelige, og andre er mindre behagelige. At hun oplever andres hjem som klaustrofobisk, det tror jeg skyldes en slags overidentifikation. Og forestille sig, hvordan det ville være, hvis hun hørte til netop i de her rum. Ja. Og følge klatrofobien over det. Ja, akkurat. Og det er så en karusel, der går i gang. En moren kommer ud på en odyssé af forskellige hjem. Og det gør Camilla også i nogen grad. Men hun har også et særligt forhold til de ting, som så kan følge hende fra hjem til hjem. Og hun har måske især, kan vi måske lige stå og snakke om, det der med kravet om tingenes skønhed, som der står et sted. Yeah. Jeg tænker på, at vi lige kan se på den passage, side 57. Og problemet er, kan man for hende, for Camilla, at moren har nogle røde ruskensandaler. Og dem har Camilla det lidt svært med. I det, jeg omfavner hende, ser jeg, at hun også har taget sine røde ruskensandaler på. De er efterhånden det eneste, vi ikke kan enes om. Hvad er det egentlig, du har imod dem, spørger hun og strækker benene og løfter dem, så hun bedre kan se skoene fra sofaen. Der har været min så længe, at den igen trænger til ombetrækning. Hjemme hos Charles og mig, hvor hun kommer til middag hver fredag. Og jeg føler mig frygtelig smålig, frygtelig konventionel. Hvorfor kan jeg ikke bare lade hende have sine røde sko i fred? Ja, netop. Der er jo en del i bogen, der handler om, at moren har en kolossal glæde ved skønhed og trang til skønhed. Ja. Et smukt hjem og en smuk tøj og gerne en smuk krop og pæn makeup, så længe man kan blive ved med at stable det på benene. Ja. Nu er moren blevet ældre og har ikke det samme overskud til at holde alting så skønt. Nej. Og hun har ovenikøbet taget de her sandaler på, som for Camilla er billedet på det modsatte. Ja. Altså, at hun er gået i den anden grøft. Ja, netop lige præcis. Og det er hun heller ikke glad for. Nej. Altså, det er en slags forfaldsbillede. Ja, det kan man sige. Og det er jo også langt hen ad vejen, det her et portræt af Camillas mor. Ja. Camilla, der skildrer sin mor. Jo. Og hvad er der på spil i det portræt af moren?
Der er sådan en passage, på et tidspunkt, hvor det bliver refereret til en fransk teoretiker, Roland Barthes, hans sorgens dagbog, som han skrev efter sin mors død. Jo. Hvor der står illam vixit, at hun har været her. Ja. Hvad ligger der i Camillas optagethed af det at ville give sin mor det portræt af hende? Ja, det har i hvert fald vældig, vældig meget med kærlighed at gøre og trang til at fremmane hende. Hun er jo ikke død i bogen her. Nej. Så man må formode, at der fortælles, mens hun stadig lever, faktisk. Ja. Og det her illam vixit, denne kvinde har levet. Ja. Denne kvinde er altså ikke helt holdt op med at leve. Nej. Men det er et forsøg på at lave et slags komplekst portræt, hvor hendes umådelige, hvad kan man sige, hendes gavmilde væsen kommer frem, men også hendes svære sider. Altså, det er et meget tæt forhold, men de fleste tætte forhold er jo også ofte præget af, kan man sige, let kontrol eller ønske om at dominere og bestemme osv. Der er beskrivelser af sådan mor og datter på et tidspunkt, som er groet så meget sammen med hinanden, det er helt uhyggeligt. Beskriver Camilla. Det er underboen. Ja, det er underboen, ja, det er det ultimative, forfærdelige billede på for stor tæthed. Ja, netop. Et barn, der aldrig er flyttet hjemmefra. Ja. Ja. Men sådan er det ikke i Camilla-mor-relationen, vel? Nej. Det er bare skræmmebilledet i samme opgang. Men der er også noget med, at moren nærmer sig sit livs afslutning, og Camilla og vennerne i selskabet er heller ikke helt unge længere. Nej, og der er en passage om verdens go-stang, som vi måske også lige kan se på meget kort. Verdens go-stang, det er et stykke, hvor det er Camilla, der taler. Camilla beskæftiger sig igennem alle tre bøger alt for meget med døden. Det er sådan, at hver eneste tanke, eller i hvert fald ofte, ender med døden. Hun siger her, at hun ville ønske, at hun... Jeg læser det lige op. Hvorfor kan jeg ikke holde op? Jeg vil ikke længere sno alting rundt om den tåbelige død, som om den var verdens go-go-stang. Altså, titlen, selskabet gør op. Flere af personerne har opgør. Det Camilla ønsker at gøre op med, det er, at alting i tanken ender med døden. Ja, det tænkte jeg også på. Det var næste spørgsmål. Altså, hvad er det egentlig med opgørelsen? Der er boopgørelse, der er opgøret mellem to cowboyer i en westernfilm, John Wayne. Der er forskellige former for opgør på spil i den her tekst, selskabet gør op. Ja. Hvad er det for forskellige slags opgør? Altså, der er Charles og Camillas opgør, de bliver skilt. Ja. Man kan måske også sige, at Charles samlen på alle mulige ting og sager, og hans, hvad hedder det, fotoseancer af alle mulige ting fra hans liv, at det også er et slags opgør, eller i hvert fald en slags gør en status over, hvad der har haft betydning for ham. Der står han gør op ved at samle alle de der ting fra sit liv, og tage fotografier, få taget fotografier hver enkelt. Ja, på hvid baggrund, sådan, så de er fuldstændig isoleret. Ja. Og det forekommer Camilla mærkeligt, altså, fordi hun i det lange stykke om moren og hjemmet, det handler jo meget om relationer mellem tingene. Ja. Derfor forekommer det hende ejendomligt at isolere det, tror jeg. Ja, rive dem ud af det liv, sammenhæng. De var en del af, og pludselig se på det, som om det var et museum. Ja. Og så betragter de her museumsgenstande. Ja. Men jeg vil også sige et eller andet, nemlig det der med, at der bliver ikke gjort op i den forstand, at der bliver sat sådan et stort episk punktum. Nej. Vi snakkede lige inden. Jeg tror, vi har tid et sekund nu måske. Jeg synes, der er meget sent. Jeg kom i venten meget sent. Nå, okay. For sent. Det er derfor. Men vi kommer til at tale om Odysseen af Homer, hvor Odysseus kommer hjem til Ithaka. Yeah. Og har fået gjort op med sit liv og alle sine fjender, og det hele falder på plads i en storslået, episk cirkelbue. Yeah. Sådan er det jo ikke her, vi ender med nogle linjer, du lige kan nå at læse måske til allersidst. Yeah, det ender med Camillas latter, de her allersidste linjer. Camilla er blevet skilt, og for at få hende videre, giver en af hendes veninder hende et telefonnummer til en yngre mand. Men jeg ringede ikke til ham. Det siger Alma. Jeg gav Camilla hans nummer for at opmuntre hende, for at sætte skub i hende. Hun tog imod det med en latter, der kom fra bunden af hjertet, nede i selve mekanikken, der hvor det rasler og er tungt. Ja. Nej, det er en åben slutning. Det er en slutning, der kalder på nummer 4. Ja, det tænkte jeg også, og nu kommer det ligesom en trilogi. Ja. Men lad os sige tak for i dag for det. Og tusind tak, fordi du ville komme og tale om din fantastiske roman. Ja, tak fordi at du kom, Mikkel. Mange selv tak. Tak, du. God fornøjelse.